Her ser du en skoleleder, skolens lærer og skolens pædagoger. De sidder med et stort spørgsmål. Hvordan hjælper vi vores unge i udskolingen til at blive klar til livet og ungdomsuddannelse? Det er lærerne, der arbejder med de unge hver dag, der skal få det til at ske. Men der er lang vej til 95% målsætningen er opfyldt. Her er en af eleverne, vi kalder ham Peter. Der er meget, du som lærer skal tage højde for, når du underviser Peter. Og her er resten af de 28 elever i klassen. Tænk, hvis der fandtes et forskningsbaseret program, der gennem praksisnært arbejde med elevens alsidige udvikling sikrede livsparatheden, motivationen og trivslen for både lærer og elev. Må vi præsentere Livsparat. Lad os vise dig, hvordan programmet virker. Livsparat er forskningsbaseret teoretisk viden, der omsættes til let tilgængelig praksis i form af undervisningsmaterialer og øvelser. Den grundlæggende forskning er arbejdet med de personlige karakterstyrker. På Livsparat-kurset for lærere, pædagoger og andre, der arbejder med unge, den teoretiske og didaktiske baggrund for det unikke undervisningsmateriale. Unikt, fordi du efter kurset kan gå direkte i gang uden den store forberedelse. Vi har gjort det meste af arbejdet for dig. Hvordan virker det ude i klassen? Her er Peter igen. Gennem praktiske øvelser, engageret undervisning i teori samt refleksioner, lærer eleverne de vigtigste kompetencer, der sikrer livsparatheden. Materialet tilgodeser også de sårbare og udsatte unge. Unge, der har været igennem Livsparat-programmet, føler sig mere motiverede og får lettere øje på mulighederne, der ligger foran dem. Kontakt os i dag for at høre, hvordan du kan komme på kurset, der kaster nyt lys på undervisningen af unge. Se mere på www.livsparat.dk.